Nå, jeg troede du sagde 1, 2 og så... Nej. Nå. Så gør det da 1, 2 nu. Hej, og velkommen til Noro-drengene. Som I kan se, så har jeg Anders Sand stående lige bag mig. Det er simpelthen fordi, vi har fået en green screen. Og det er faktisk noget, vi har ville have i lang tid. Så derfor har vi først begyndt at starte den her side her op, eller YouTube, eller hvad man nu siger. Den har vi først begyndt at starte op her, efter vi har fået en green screen. Can you smile for me? Hej. Og velkommen. Det har jeg sagt 2 gange nu. Igen. Det var dumt. Men Vi har fået en green screen. Som jeg også lige har sagt. Den vil vi til at bruge. Som jeg også lige har sagt. Der er en flænge. Det gik Sebastian lige, hvis jeg skulle. Så det gjorde han, fordi jeg sagde det. Men ja, det er en green screen, jeg har købt. Hvis I gerne vil se mig en gang mere, så står jeg lige her. Det rimede! Der var nogen, der spurgte os, om vi skulle lave en outfit of the day. Om vi vil lave en, men vi vil også gerne se, hvis der er nogen, der ser den her video, som faktisk gider at kommentere eller sådan noget, om I så vil kommentere, om vi skal gøre det eller ej. Og hvis der er den samme, som har skrevet det, kommentere, så er det fint nok. Så er det fint nok, ja. Men det er bare vi vil gerne have nogle flere. Ja, hvis der er flere. Hvis der er flere. Ja. Tak fordi I har givet at se videoen. Jeg er 40, der har set den. Eller hvor mange der nu har set den. Ja. Det kan jeg ikke huske. Kommer jeg til Neo. Hele tiden. Ja, men det er smart. Vi håber på, at I gider... Hvad er det? Det har jeg lige sagt. Stop! Så er det lige om. Mange tak, fordi I gav os med. Det betyder rigtig meget. Vi håber, I gider at like og dele og alt det der. Så tak, fordi I så med. Men hvor er Sebastian henne? Sebastian! Hej. Jeg er her, Jeppe. Hej. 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 Ja. Nå, det var godt nok hurtigt. Ja, men tak, fordi I så med. Hej. Det sagde jeg før. Hej. Hej.